det er vejen til Defender-udfordringen. Hallo, Aurora! Ceremoni. Lad os se, hvilket kollegie, der fører i denne uge. Det ser ud til, at Gryffindor fører. Harry, det lader til, at du får lov til at besøge belønningsrummet. Thank you.
Harry, et eller andet har virkelig gjort Hulken og Hulda oprørt. Du mener, mere end sædvanligt. Jeg kunne høre hende jamre hele vejen fra hovedtrappen, og gangen ud for hendes toilet er oversvømmet igen. Du tror da ikke, at nogen andre er blevet angrebet? Gør du? Der kan være sket hvad som helst. Kom, lad os se, hvad der foregår. For at kaste mere efter mig? Har nogen kastet noget mod dig? Ja, de gjorde. Det er derovre. Forsigtig. Min far fortalte mig, at bøger kan være meget farlige. Det ligner en gammel dagbog, der tilhører Romeo G. Detlev Junior. Hvem det end var, så skrev han ikke i den. Siderne er helt blanke. Hej, Harry Potter. Mit navn er Romeo G. Detlev Junior. Jeg er på Hogwarts, og frygtelige ting er sket. Kender du til Hemmelighedernes Kammer? Selvfølgelig kender jeg til Hemmelighedernes Kammer. Under mit 5. skoleår blev kammeret åbnet, og monsteret dræbte en pige. Jeg fangede den person, der åbnede kammeret, og han blev bortvist. Jeg kan vise dig det, hvis du synes. Jeg kan føre dig ind i min erindring om den nat, hvor jeg fangede ham. Harry var fanget i mindet, som Romeo G. Detlev viste ham. Kom, vi må se at få dig udefra. Kom nu, ind i kassen. Det skal nok gå. Kom bare ud. Sådan. God aften, Rubius. Hvad gør du hernede, Romeo? Spillet er ude. Jeg tror ikke, du ønskede at dræbe nogen, men monstre er ikke gode som kæledyr. Den har aldrig dræbt nogen. Hold op. Det mindste Hogwarts kan gøre er at sikre, at det væsen, der dræbte pigen, bliver slagtet. Det var ikke ham. Det ville han aldrig gøre. Aldrig. Træd til side. Nej! Harry havde altid vidst, at Hagrid havde en uheldig forkærlighed for store, monstrøse væsener. Men han var også sikker på, at Hagrid aldrig ville have til hensigt at dræbe nogen. Romeo havde måske fat i den forkerte person. Måske var det et andet monster, der angreb folk. Hvor mange monster tror du, der kan gemme sig her? Vi har altid vidst, at Hagrid blev bortvist, og at angrebene hørte op samtidig. Ellers ville Romeo ikke have fået sin fortjenstpræmie. Romeos dagbog. Den er væk. Hvad? Men... kun en fra Gryffindor kunne have stjålet den. Ingen andre kender vores kodeord. Præcis. Dræbe denne gang. Lad mig flænse. Rive. Stemmen. Jeg hørte den lige igen. Gjorde I ikke? Jeg hørte ingenting. Harry, noget er lige gået op for mig. Jeg må på biblioteket. Men McGonagall sagde, at vi skal blive her, medmindre vi skal til undervisning. Og jeg må tale med Hagrid.
Hvis han lukkede monster ud sidste gang, så ved han, hvordan man kommer ind i hemmelighedernes kammer. Hagrids hytte ligger på udendørsområdet, men det ved du jo. Følg mig, Harry. Der lignede Lucius Malfoy gå ind i Hagrids hytte. Slem affære, Hagrid. En meget slem affære. 4 angreb på ikke-magisk fødte. Tingene er gået vidt nok. Som formand for skolens bestyrelse må jeg ganske enkelt skride til handling og sende dig bort. Bort? Bort hvortil? Ikke troldmandsfængslet. Ikke Azkaban. Det er jeg bange for. Det er frygteligt, Dumbledore. Men alle 12 bestyrelsesmedlemmer mener, at det er på tide, at du træder til side. Fra dette øjeblik er du suspenderet som rektor på Hogwarts. Hvis bestyrelsesmedlemmerne ønsker min bortgang, Lucius, vil jeg naturligvis træde til side. Nej. Men du vil erkende, at jeg først virkelig har forladt denne skole, når ingen her viser mig loyalitet længere. Du vil også opdage, at hjælp altid vil blive ydet til dem, der beder om den. Hvis nogen ville finde ud af noget, skulle de bare følge edderkopperne. Det ville føre dem direkte på sporet. Det er nøglen til hele mysteriet. Og det er alt, hvad jeg siger. Kom nu med, Hagrid. Okay, jeg kommer. Nu er vi i knibe. Ingen Dumbledore. Der skal nok komme mindst et angreb om dagen, nu han ikke er. Se, derovre. Det ser ud til, at de har kurs mod den forbudte skov. No!
Denne afsats ligger for højt til at bestige. Jeg giver dig et løft op, Harry. Du kommer til at vågne ind i den forbudte skov på egen hånd.